Jamen, hej alle sammen. Velkommen til RepairGuide.dk. Så blev det dashcam-tid. Nummer to i rækkefølgen af de her tre ting, I gerne vil se. I dag er det dashcam, vi kigger på. Det her Apeman C450. Så er du bilist, så er den her video måske noget for dig. Kører du cykel eller knallert, så er du nok ret ligeglad med den her video. Men det kunne være, at du kendte nogen med bil, som måske kunne have glædet den her video. Et dashcam, hvad er det? Jamen, det er jo egentlig bare en videooptager til din bil. Og fordelen med den er, at den optager med det samme, du drejer tændingen og kører din bil. Så får du en videooptagelse af det, som du ser ud af forruden. Det kan have sin fordel i forbindelse med en forsikringssag for eksempel. Eller noget andet, der sker i trafikken, som vil være godt at have en videooptagelse af. Jeg tror, vi alle sammen kender alle de her sindssyge russere. De har alle sammen kameraer i deres biler. Hvis ikke du ved, hvad jeg mener, så prøv at gå ind på YouTube og søg på Russian dashcam. De har alle sammen dashcams, og de kører som benegale derovre. Derfor har de et dashcam i forbindelse med forsikring. Jeg har haft et dashcam nu i 4 år, et gammelt dashcam, som I kommer til at se. Ikke at det er dårligt, men nu vil jeg prøve noget nyt, og videokvaliteten er forhåbentlig blevet lidt bedre med årene. Og det her koster i skrivende stund 300 kroner på den tyske Amazon. 300 kroner for et fuld HD, som de skriver. Kamera, ikke altid fuld HD er fuld HD. Fuld HD for kineserne er ikke altid i trit med virkeligheden. Men 1080p, 170 graders FOV, altså Field of View. Hvor bredt kan sådan et kamera se, eller linsen. 6-glasset linse, eller 6-linseglas, eller hvad du vil kalde det. Og en 3-tommer skærm. Ifølge producenten er der også en G-sensor og en motion detection i. Hvad står der mere? Der står Wide Dynamic Range, som har noget at gøre med, hvor godt billede vi får ud af det. Så er der Loop Recording, og det betyder, at hvis man sætter et SD-kort i, og det SD-kort bliver fyldt op, jamen så vil den begynde at slette de gamle optagelser, og så kører det hele simpelthen bare i et loop. Så er der noget med, at man kan markere af, hvis man har et bestemt klip, man ikke vil slette, så kan man markere det klip af, og så vil kameraet altså ikke slette det klip, uanset hvad. Lad os pakke det op og se, hvad vi får for pengene. Jeg forventer ikke det helt vilde for 300 kroner, men man har jo muligheden for at blive overrasket. Der er noget hello og noget manual, og der er endda en engelsk manual med. Så har vi et kamera, så har vi en mounting sugekop, noget USB-kabel, noget cigar-USB-kabel og et eller andet form for beslag her. Det har jeg ikke lige set før, hvad det er for en type beslag. Ah, okay. Det er, hvis man ikke ønsker at sætte kameraet på sin forrude med sugekop, så kan man, der er sådan noget sticky tape på her, så kan man montere det anderledes. Så er der sådan en SIM-kort nål med. Det er altså ikke fordi, der er GPS-SIM-kort i det her kamera, men det er nok til at nulstille kameraet, kunne jeg forestille mig. Og lad os lige hive tapen af her. Whoop. Det her, det er bunden. Der er USB-stikket, og så er der selve mounting-delen på fronten. Hvis jeg vender det rigtigt, så har vi... Det gjorde så ikke. Nu vender jeg det rigtigt. Der har vi så selve linsen. Og Apeman logoet, og så kunne jeg forestille mig det der, hvor måske var noget mikrofon. Og på siden har vi en op- og ned-knap, og så tror jeg, at den i midten er en menu-knap. Og så har vi slot til SD-kortet. På modsatte side en OK, en M-knap og en, er det en lås-knap, og så en stor orange
tænd, sluk eller startknap, hvad det nu måtte være. Ja, det er jo ikke raketvidenskab det her. Det er noget, som du meget hurtigt får op og kører ned i din bil. Jeg tænker på, at vi lige sætter noget strøm på, inden vi går i bilen. Så lad os lige se en gang på menuerne inde i kameraet, hvad man kan. Vi har noget resolution. Og der kan vi vælge 1080, 720 VGA. Der er slet ikke nogen grund til, at man har 720 VGA mere, men lad det nu ligge. Loop recording, som jeg snakkede om, kan man sætte op til, hvor mange minutter hver enkelt klip varer, før den breaker filen over i en ny fil. Den er sat til 3 minutter som standard. Wide dynamic range er on, og exposure er sat til 0. Og det er jo selvfølgelig noget at gøre med, hvis der er for mørkt eller for lyst, så kan man altså ændre på exposure her. Og motion detection er sat til off. Den kan man sætte til on. Så er det vist noget med, at kameraet vil begynde at optage, hvis der er motion foran. Det er ikke noget, vi kommer til at teste i dag. Det, jeg er interesseret i, det er billedkvaliteten, når man kører. Audio er sat til on. Det vil sige, at den optager også audio, og datestamp er sat til on, det vil sige, at den skriver dato og tid på selve videofilen. Så har vi noget, der hedder gravity sensor, og det skulle være, at hvis du laver en meget hård opbremsning, eller kører ind i noget, så tror jeg nok, at den markerer klippet af som vigtigt, og ikke sletter det klip. Jeg mener, det er funktionen på gravity sensor. Og så har vi noget, der hedder parking control on-off, som er en funktion, som gør, hvis du holder stille i et parkeringshus, og der er en, der kører ind i dig, så skulle kameraet altså starte en optagelse, og så kan det være, du er heldig, at du ser vedkommende køre væk derfra, ham eller hende, der nu kørte ind i din bil. Headlight warning aner jeg ikke noget om, hvad er, og så er vi sådan set færdige med det. Og så kan vi gå over og sætte date time. Vi kan sætte auto power off til 1 eller 3 minutter, eller off i det hele taget. Beep sound, det er det, I sidder og hører på nu, at den beeper, når jeg trykker. Så er der language, der er nok ikke det vilde. Der er engelsk og tysk, fransk, italiensk. Jeg tror ikke, vi finder noget, der hedder dansk, nej. Vi holder os bare til engelsk. Og frequency, det er selvfølgelig, hvad for en land du har, hvad for en hertz, vi kører herhjemme. Screensaver, car number, der kan man simpelthen sætte sin nummerplade ind, hvis man vil det. Den kommer sikkert også med på sin timestamp, og vi kan formatere kortet. Og default settings tilbage til factory, og vi kan se versionen på firmwaren på kameraet her. Jamen meget, meget nemt at sætte op, også selvom du er novice, altså ikke ved særlig meget om det. Ud af boksen, så er det sat op, vil jeg sige. Det er sat op til fuld HD. Der skal bare et SD-kort i. Muligvis skal du lige formatere kortet, men i med cigartænderen til det her kamera, og så ud og køre. Så jeg tænker, at nu hopper vi ned i bilen, og så lad os køre en tur. Lad os se billedkvaliteten på det her kamera. Og så tager vi lige en konklusion, når vi er færdige. Jeg venter også lige til i aften, og så kører jeg en aftentur, så I også kan se det i mørke, hvordan kameraet klarer sig. Men lad os gå ned og sætte kameraet til og få noget video. Jamen, så er vi jo sådan set klar til at montere det her Ape Man-kamera i min bil. Og fordelen hos mig er, at jeg har allerede et dashcam i forvejen, og jeg fandt faktisk også ud af, at strømstikket passer. Det mest besværlige ved sådan et opsæt er jo at få routet kablet, det her strømkabel, der skal ned i din cigartænder, og få det routet væk, så det ikke sidder og dingler all over. Det ser jo forfærdeligt ud. Det har jeg fået fikset, fordi sidste gang jeg var hos mekanikeren, der betalte jeg lige en ekstra time til ham, og så ordnede han det hele. Så det er bare perfekt. Så nu piller jeg det gamle kamera af her. Sjovt nok, så bruger man det gamle USB-stik. Ikke micro-USB, men almindelig standard gammeldags USB. Og så er det jo egentlig bare at sætte det her til.
dejligt, at jeg ikke skal ud og investere i et nyt kabelsetup. Nu skal vi se, om jeg kan finde ud af at montere det her. Det ser vel egentlig meget fornuftigt ud, tror jeg. Jamen, sådan ser det ud. Altså, inde i menuen, der kan man sætte op til, at den starter med at record. Det gør den allerede. I kan se, den blinker på den røde knap derop. Så når man sætter tænding på, så vil kameraet altså begynde at optage med det samme. Jeg har sat et 64 GB kort i. Der står på hjemmesiden, det understøtter kun 32 GB, men jeg har sat 64 GB kort i. Lad være med at kigge på datoen, for jeg har intet sat op. Det er straight out of the box, at jeg bare har sat kameraet til, og så vil jeg egentlig bare køre en tur, så vi kunne se kvaliteten. Så skulle vi ikke bare gøre det? Jeg kan se, at den går i sort skærm efter et minuts tid. Det er sikkert også noget, man kan sætte op, sådan så man sparer lidt på, på LCD-panelet. Men ellers så ser det sådan set fint ud. Bortset fra, at jeg lige skal have kameraet placeret lidt mere centralt. Og så er der alle de her menusettings, man kan gå igennem. Nu skal jeg lige have fat i Sten, fordi vi er faktisk på vej ud for at hente nogle varer. Men han svarer ikke på mine beskeder, den lille satan. Hallo, jeg skriver, og der sker ingen skid med dig. Jeg har skrevet 3 gange på Messenger. Jeg har ikke modtaget noget. Skulle du så ikke til at få dig en ny telefon, eller hvad? Nej. Nej. Nå, men jeg sidder nede i bilen og bliver ældre, mens jeg venter på dig, ikke? Ja, men prøv at være der på her. Vi ses! Det er kraftedeme ikke til at have venner nu om dage. Nå, men tilbage til kameraet. Jeg kan se, det optager, og der er en rød lampe, der lyser, og der er en blå lampe, der blinker. Nu er Sten kommet, så nu kan vi godt køre. Og jeg har sat det nye dashcam op her, så vi skal have testet kvaliteten. Skal der holdes? Så, nej, jeg tror ikke, folk gider at glo på mig, Sten, så du kan bare tage... Nej, tag du bare kameraet. Det er kvaliteten her, de vil se. Den der? Ja. Ved du, hvad tid, at Silvan lukker? Nej, det kan være 18 eller sådan noget. 18? Ja, så vi sgu da presset. Ja, men så er det bare, jeg har ikke idé. Nej, det kan ikke være klokken 18. Det må være klokken 19. We'll be right back.
så er klokken 9:30 om aftenen. Og lad os køre en ny tur og få tjekket, om hvor godt det her dashcam gør det om aftenen. Ja, et stykke 8-man C450 dashcam-kamera. Er det pengene værd? Ja, det synes jeg bestemt det er. Til 300 kroner har det en rigtig, rigtig god kvalitet faktisk. Selvfølgelig er det plastik, men billedkvaliteten i dagslys er super, super fin. Og jeg prøvede også, der er jo ikke nogen idé i at have et dashcam, hvis ikke man kan aflæse nummerpladerne. Det er jo sådan set det hele går ud på. Hvis der er en, der kører ind i det og kører væk, eller der sker en ulykke eller noget andet, skulle man gerne kunne aflæse nummerpladerne på de her biler, så man kan få fat i vedkommende gennem politiet eller whatnot. Jeg prøvede at stoppe videoen, altså det jeg havde optaget, da jeg var ude at køre dagslys, prøvede jeg at starte og stoppe videoen, som I kan se her. Og det er faktisk ret nemt at aflæse nummerpladerne på de biler, jeg kører forbi, selvom jeg kører forbi i høj fart i dagslys. Det skal jeg huske at sige, for jeg prøvede det samme i aftenlys, så at sige, og på grund af refleksioner fra gadebelysning og forlygterne, og sådan noget, der er kameraet simpelthen ikke godt nok til at kunne aflæse nummerpladerne på det, man kører forbi. Man kan godt se nummerpladerne på bilerne foran, hvis man når op i en vis afstand, men starte-stoppe videoen er ikke godt nok til at aflæse om aftenen. Men i dagslys er der altså ikke nogen problemer. Selvom man kører i forholdsvis høj fart, så kan man godt få aflæst nummerpladerne. 300 kroner. C450 8-man. Der findes sikkert nogle større modeller derinde, som har endnu bedre kvalitet. Det skal jeg kun sige. I dag testede vi den billige til 300 kroner for et dashcam. Du er oppe at køre på 5 minutter, og så er det bare derudad. Så har du et godt bevis til dit forsikringsselskab, eller hvis du bare synes, det er sjovt at filme ud gennem forruden og se, hvad der sker ude i trafikken. Det var alt, hvad RepairGuy.dk havde til jer i dag. 8-man dashcam. Kan I have det godt? Vi ses. Hej hej.